Falk, vi er nået til Jødeborg efter en skuffelse i søndags. Heldigvis en kamp allerede i morgen for at revanchere jer. Hvad bliver det for en kamp, tror du? Ja, det bliver en anden kamp. Det håber vi i hvert fald. Det var ikke ret godt i søndags, så vi har noget, vi skal revanchere. Men det er en anden turnering, det her, og vi skal starte godt i den, for her der får vi ikke mange chancer. Vi kan forhåbentlig revanchere det, vi lavede i søndags i de andre runder. Ikke at det kunne forsvares, men nu handler det om den her kamp, hvor vi har snakket igennem og lagt det bag os, og nu må vi se frem imod den her kamp, og den er rigtig vigtig. Og hvordan er det, I har lagt jer det bag jer? Kan folk forvente en eller anden form for trodsreaktion? Det håber vi. Vi må se, hvad det bliver for en kamp, men der er ingen tvivl om, vi kommer ud på en anden måde, end vi gjorde i Odense. Og hvad er det, I har snakket om sådan internt, og jeg ved, jeg holdt et par møder også i mandags. Hvor var ligesom skoen trykket? Ja, men vi har snakket om rigtig, rigtig mange ting, og hvis jeg skal gå det hele igennem, så kan jeg stå her lang tid. Der er ingen tvivl om, vi har snakket om, at man kan sige, i overskrifter har vi snakket om, at det ikke var godt nok, og det ikke var værdigt, det vi præsterede. Vi satser på en succesfuld aften i morgen. Hvad er I egentlig forberedt på, hvad der venter for Jødeborg, trods alt en klub, som mange kender? Ja, men vi har set lidt video på dem, og vi har prøvet at gå lidt igennem, hvordan de spiller, og hvad de er for et fodboldhold, og så kigger vi på, hvor vi kan ramme dem, og det håber jeg, vi får at se i morgen. Og så uden at skulle løfte sløret for hele taktikken, hvad kunne det så for eksempel være? Jamen, først og fremmest, så skal vi have mere tempo i det, end vi havde søndag, så vi skal op i et højere tempo, og vi har selvfølgelig mest fokus på os selv og de ting, som vi kan gøre. Og der er jo ingen tvivl om, at vi har høje standarder for os selv, og når vi ikke er i nærheden af at ramme dem, så er vi utilfredse. Og hvis vi jagter nogle af de høje standarder, vi sætter for os selv, så får vi også en god kamp i morgen. Og det handler om tempo og kvalitet. Og en kamp herinde på en grønsvær, der jo har en vis plads i dansk fodbolds historie. Hvordan bliver det at spille her? Ja, det er rigtigt. At, der er selvfølgelig noget med nogle venner tilbage til 92. Men jeg tror, at når vi går i gang med kamp i morgen, så er det nok ikke det, der fylder mest. Men du må gerne ramme den i røven alligevel, må du ikke? Det vil være skønt.